der er 2 inspirationskilder, som forklarer, hvorfor vi arbejder på den måde, vi gør hos Enrich. Den ene er en positiv fokus, og den anden er vores oplevelsesbaserede tilgang til læring. Den positive fokus handler om, at man er bevidst om, at man kan vælge, hvor man lægger sin fokus, både i sin dagligdag og i den udvikling, man laver. Man kan bruge sin tid på brandslukning og løbe rundt med problemløsning og gå fra den ene problem til den næste, og hele tiden prøve at finde problemer og løse den. Ellers kan man også vælge at fokusere på det, der allerede fungerer, de styrker, der er i individet eller organisationen. Og det kunne godt være, at ved at fokusere på det, der fungerer allerede, og ved at øge det og bygge på det, så begynder problemerne faktisk at forsvinde alligevel. Og det er ikke nogen ny idé. Erasmus kom med mere eller mindre den samme point for 600 år siden, da han skrev, giv lys, og så forsvinder mørket af sig selv. Men det er vigtigt at være klar over, at det ikke bare handler om at være positiv over for alt, og løbe rundt med tommelfinger opad og sige, det er fedt, det er fantastisk, alt er godt. Det er vigtigt at være ærlig omkring præstation og resultaterne, og vi er ikke blege for at give direkte feedback til kunder og deltagere, hvis det er det, der skal til. Og selvfølgelig, hvis der er et problem, som kunne være et kritisk barriere til præstation eller resultater, så skal den også håndteres. Og det er vi klart villige til at gøre. Men vi tror stadigvæk på, at uanset hvad situationen er, så er som regel jeres største potentiale for vækst og udvikling, det findes i at bygge på jeres styrker, og det der allerede fungerer, frem for at bekymre jer hele tiden om det I ikke er særlig god til. Den her tilgang til arbejde, den er blevet mere og mere populær i løbet af de sidste 10 år. Der er mange forskellige udskæringer af det, eller løsninger, eller måde det blev gjort på. Jeg tror, vi er blevet påvirket mest af positiv psykologi, som stiller nogle meget ret gode grundlæggende spørgsmål. Hvad er det, der får mennesker, altså individer og organisationer, og for den sags skyld hele samfundet, til at trives? Hvad er det, der får os til at trives? Hvad er det, vi gør, når vi fungerer på den allerbedste måde, vi kan? Og der er en hel del rigtig god forskning, der foregår på dette område lige nu, som vi inddrager i meget af vores arbejde. Men jeg kan godt se, at det er noget, som jeg har brugt personligt i ret lang tid faktisk. Helt tilbage til midt i 90'erne, mens jeg arbejdede med unge med adfærdsvanskeligheder, så brugte vi en tilgang, der hed positiv bekræftelse, og det gik ud på, at man ignorerede dårlig adfærd, eller uønsket adfærd, og man belønnede med opmærksomhed og ros det gode adfærd. Og der var helt tilbage for 15 år siden at se de resultater, den tilgang skabte blandt unge. Så jeg kan se, at en positiv fokus, den har været en rød tråd igennem meget af mit arbejdsliv, både med unge og med executives og voksne og sportshold og det hele. Den anden stærk del af vores filosofi er den oplevelsesbaserede tilgang til læring. Og den på engelsk hedder den experiential education, altså at lære igennem oplevelse og erfaring. Og der er mange forskellige modeller, som prøver at forklare, hvordan det her fungerer. Kolbs er en af de meget kendt. Vi bruger Kurt Hahn som en stor inspirationskilde også, og hans personlige udtryk, som oversættes til, der er mere i dig, end du tror. Det er udtryk fantastisk. De oplevelser, vi har med mange af vores kunder, hvor vi får lov at se, at de bryder igennem en eller anden psykologisk barriere, og de kan opnå noget, som de ikke engang selv var klar over, de kunne. Og det er en fantastisk psykologisk gennembrud for kunden, og også en privilegium at dele det med dem som konsulent. Og det her ideen, at man skal bare prøve ting af og gøre dem selv, altså det er heller ikke nyt. For mere end 2000 år siden, så er det nogen, der har citeret Confucius for at sige, eller skrive noget i retning af, at det jeg hører, glemmer jeg. Det jeg ser, husker jeg, men det jeg gør, det forstår jeg. Og det siger meget om vores tilgang. Der er nogle ting, som sagtens kan læres ved PowerPoint og foredrag og ved at læse bøger, og det er fair nok, det har også sin plads. Men mange af de ting, vi arbejder med, mange af de her emner med ledelse og adfærd og holdninger og sådan noget, værdier, og hvordan individer interagerer og samarbejder i et team,
det er svært at lære den kun på et kognitivt niveau. Det er også vigtigt at berøre et adfærdsmæssigt niveau, og nogle gange også en følelsesmæssig niveau, for at virkelig komme ind og begynde at flytte på folk, på deres holdninger, på deres overbevisninger. Og så det er derfor, vi bruger den her opladelsesbaserede tilgang. Og den, sammen med den positive fokus, det ligger i kernen for vores filosofi i Enrich, og hvorfor vi arbejder på den måde, vi gør.